Livet handler ikke om ting, materialisme, men stemmen i dit hoved, dit sind. Den stemme, som fører dig frem i livet og vejleder dig igennem de kroede eventyrveje i dit eget rige. Den handler om at se, at høre, at føle, at leve med hjertet og sjælen i ord og tanke. Og du stråler igennem mig med alt dit lys fra tidligere liv og drømme. Jeg kan se det i dine øjne. Den gamle kloge visdom, der stammer fra tidernes morgen. Der er ikke nogen fortid eller fremtid, blot denne væren. Dette øjeblik, som er selve livets helhed og perspektiv. Hør mig tale og viske. Føl mit hjerte banke. Og skrig mod himlen, at du elsker. Føl kærligheden som rindende liv i dine år. Det er det, vi er her for. At elske og at blive elsket. At opdage og udforske. Se mennesket som faldende engle, der lever, hvor tiden rinder ud, uden øjne og ører. De ser ikke. De hører ikke. Føler ikke. De har glemt, at engle lever med hjertet og sjælen. At de er engle. Goddag og velkommen til Tossekassen. Vi er nede til bogreception på Løvens Café for Sølle Ankerstjerns bog Taja, Gudinden for lyset og stjernerne. Shirley, hvorfor har du valgt denne titel til bogen? Jeg har valgt den titel, fordi den har en speciel betydning for mig. Altså, det betyder jo, det den lyder til, at den betyder gudinde for lyset og stjernerne. Og jeg går meget op i, at alle navnene skal være noget helt specielt. Og jeg har netop valgt den titel på grund af, at jeg forbinder det med en deva-engel, som det netop handler om, at det er devaer, der er med i bogen. Og det er derfor. Hvad er det for en slags bog? Det er en fantasy-roman, der delvist er baseret på mit eget liv, men der er masser af fiktion i den, altså rigtig meget for at kamuflere mit eget liv, for at ikke at hænge nogen ud eller noget som helst i den stil. Hvad er formålet med at skrive bogen? Formålet er at nå ud til hele Danmark i hvert fald, om ikke andet, og komme med det budskab, at vi skal passe på vores jord. Og vi skal leve lige nu og her, og vi skal elske og blive elsket. Men så kom den aften, hvor min mor var taget i byen, og jeg ville læse lidt i en bog. Jeg tog en af hendes ældste bøger ud, som jeg elskede mere end noget andet. Noget faldt ud, da jeg tog bogen fra hylden. Det var et stykke ældgammelt papir, og der var skrevet noget på det. Et digt. Et digt, min mor havde skrevet. Det lød sådan her. Lyser i afstadighed i alle retninger. Ud gennem små sprækker, hvor jeg kan komme til. Former lyset i mine hænder, og lader det vælte ud i løsrevne billeder. Det synker og synker ned i sandet af et menneskesind. Det tegner åbninger, åbner porte. Blødhed tænder. Det brænder i fladerne. Vokser ud gennem huden og bliver til vinger. Løfter det over tage og ud forbi grænserne, der brydes. Alt er brudt. Helheden begynder. Af en eller anden grund føler jeg trang til at læse det højt for mig selv. Jeg læste det 3 gange. Og så skete det mærkelige, at billedet i spejlet, der stod overfor, forandrede sig. Spejlet af stadighed var som skår i øjnene på mig. Først blev jeg bange, derefter forundret, og til sidst følte jeg mig uvirkelig. Jeg vaklede lidt, men blev med ét grebet af en lyst til at gå hen og røre spejlet. Jeg stod foran den lysende firkant og løftede hånden for at røre. Spejlet var et levende hav og bevægede sig som runde cirkler i vandet. Jeg rykkede hovedet tættere på spejlet, så det kun var 3 centimeter på spejlet. Værelset flød sammen om mig. Nu var der kun mig og spejlet og det uendelige tomme rum bag mig. Pludselig hældte spejlet bagover, og min hånd gik lige gennem som ingenting. Det var som at røre ved vand. Men det forvandlede sig, og lignede nu en portal ud til universet. Jeg så Mælkevejen. Det var et himmelsk rige. Pludselig blæste det hele kraftigt op om mig. Jeg drejede hovedet en smule og så, hvordan værelset styrte sammen omkring mig, da jeg pludselig røg ned i en stjernetunnel, der førte mig et sted via universet. Hvor var jeg på vej hen? Jeg susede igennem et rør af stjerner og vand. Var det et ormehul? Tænkte jeg. Det hele gik så hurtigt.
og dog varede det 1000 år. Jeg måtte have rejst i flere lysår. Sådan føltes det, og pludselig stod jeg der. Jeg stod i en anden verden. Det var helt sikkert, og drømmen var ikke kun en drøm. Jeg stod og skuede ud over en by. En by, der rakte sig så langt øjet rakte, og det var ikke en almindelig by. Der var slottet så langt øjet rakte. Jeg stod bare og kiggede, som om jeg var blind. Jeg fattede det ikke. Det måtte være en drøm. Og pludselig stirrede jeg mere end før. Jeg så hestevognene og slottene. Det gik langsomt op for mig, at det var det samme, jeg havde set i min såkaldte drøm, da Deimos stod kvælertag på mig. Det gik mere og mere op for mig, at dette i slående grad var virkeligt, og jeg stammede fra denne verden. Det, jeg havde set i drømmen, var mit tidligere liv. Denne verden var mit tidligere liv. Jeg var hende. Hende, som du kun flygtigt så. I et nærtliggende landskab, som kun få kendte, der kom derfra. Jeg var hende lysvæsenet, som månepigen, så Deva-englen. Jeg mærkede, at jeg forstod. Jeg ville række hånden ud efter det, som om det var min tidligere verden. Der, hvor jeg havde levet før min tid på jorden. Og nu forstod jeg pludselig mere end noget andet, hvorfor jeg havde haft følelsen af, at min mor og jeg havde fulgt stadig flere liv. For på digtet stod der som overskrift Gaia, som jo var min mors navn. Og derefter stod der Deva-englen. Faktisk genkendte jeg ordet, som om det var en del af mig selv. Hvordan kunne jeg nogensinde have glemt det oprindeligt selv? Jeg var som en falmet engle i tidens nye lys. Nu ledte jeg efter de sidste brikker, for at få den helhed, som min mor havde drømt om. For min mor, min sjæleven, hun har fulgt mig igennem tiden, og jeg var sikker på, at der var en mening med det hele. Hvad betyder guderne for dig? Guderne betyder meget for mig. Jeg har en helt speciel tro. Jeg tror på, at der er flere guder. Jeg tror på mange ting. Jeg er vel nok det, man kalder buddhist egentlig, og jeg er også lidt halvt kristen, og der er sådan lidt, det er en meget sådan, hvad skal man sige, hjemmestrikket tro, jeg har. Jeg tror for eksempel på, at der er et liv efter døden. Og det trøster mig i nødens stund at tænke på, at det her, det er ikke alt. Og det trøster mig at tro på, at der er en Gud et sted, der passer på os. Hvordan adskiller bogen sig fra dine digte? Du har jo nogle enkelte digte med mig. Hvordan adskiller den sig fra dine digte? Jamen, hvordan det adskiller det? Jamen, det er de digte, jeg har skrevet, de er en del af historien. Men nogle af dem er faktisk nogle, jeg har skrevet tidligere, før at jeg skrev bogen. Og jeg har så egentlig følt, at de passede godt til historien, og så integreret dem i bogen. Hvordan har skriveprocessen med bogen præget din egen udvikling? Den har præget mig i en meget positiv retning, må jeg sige. Fordi hele vejen gennem min proces, der har jeg haft utrolig meget støtte og hjælp fra andre. Folk har troet på mig, og jeg har udviklet mig meget, fordi det har hjulpet mig at skrive, både om de episoder, der er sket i mit eget liv, blandt andet min voldelige ekskæreste, som virkelig ødelagde mit liv i sin tid. Og det har hjulpet mig at komme ud med det, og få sat ord på mine tanker og følelser, også omkring klimaforandringerne og alle de bekymringer, der er omkring den verdenssituation. Hvordan har den gjort til, at du står i dag, hvor du... hvor du står i dag, hvor du ikke tænker på for eksempel at vil dø og vil... Jeg har da stadigvæk sådan nogle tanker, men det ligger bare så langt væk fra mig et eller andet sted efterhånden. Jeg er kommet meget langt i mit liv, og jeg ønsker kun det bedste for mig selv, og har lært at elske mig selv. Så det er helt klart, det bedste, der er sket i mit liv, det er, at jeg har lært at holde af mig selv. Kan du fortælle, hvordan du har lært det?
Jeg ved ikke, altså jeg kan ikke give noget entydigt svar på, hvordan man lærer at elske sig selv. Jeg tror, at det har noget, altså det kræver hårdt arbejde simpelthen. Det gør det. Man skal arbejde med sig selv, og det er det, der er vejen frem. At man kigger ind i sig selv og ser på, hvad man har af gode egenskaber. Og at man lytter til, hvad folk siger, når de siger, at det er sgu godt nok, det du godt er, eller et eller andet. Så kommer det sidste. Hjertet strømmer vågen til livs. Varme strutter omkrønt til solen. Det guddommelige åndedrag udånder stille mod min sjæls inderste rude. Jeg er ham, han og mig. Vi er et og smelter sammen i uendelige drejninger. Tidligt næste morgen vågnede jeg med det, jeg kalder psykiske tæmmermænd. Jeg havde simpelthen ondt i hele kroppen, og jeg har sovet drømmeløst og tung. Så min krop var tung som bly, da jeg rejste mig. Jeg syntes alt virkelig underligt i luften. Jeg havde en mærkelig fornemmelse, men kunne ikke finde ud af hvad. Jeg gik ind til min mor, som allerede var over og sad klar med te og boller i stuen. Min mor smilede kærligt til mig og med gamle kloge øjne. Inde bag hvilede der en bekymring for hendes datter. Jeg klappede hende lidt på skulderen og gav hende det bedste smil, jeg havde lært. Hun måtte ikke være alt for bekymret for mig. Det kunne jeg ikke lide. Mor spurgte, om jeg ville tænde for tv. Det gjorde jeg og satte mig og begyndte at hælde te op. I baggrunden tonede tv-avisen frem på skærmen, og jeg lyttede med et halvt øre. Vi snakkede lidt om løst og fast hen over bordet, uden at berøre nogle farlige emner. Mor kunne godt mærke, at jeg havde brug for at tage afstand. Pludselig opfangede jeg et ord ud af sammenhæng og spidsede ører. Korncirkler. Jeg kiggede forbavset op og så nogle billeder af kæmpe store korncirkler fra himlen taget med luftfotos. Jeg stirrede målløs og hørte efter. Og de er nu ved at finde ud af, hvorfor så mange korncirkler er dukket op verden over. Der bliver flere og flere af dem, men i nat kom der 4.000 nye spredt over blandt andet USA, Danmark og Australien. Og vi regner med, at der måske kommer flere. Vi har ikke den ringeste anelse om, hvor de kommer fra og hvem der har lavet dem. Men vi ved én ting med sikkerhed. Og det er, at det ikke er mennesker, der har lavet dem. Obama samarbejder mod militærets hemmelige efterretningstjeneste og siger, at han vil gøre alt i sin magt for at finde ud af, hvad der foregår, og der er ikke nogen grund til panik. Vi vil komme med mere senere. Jeg skruede ned for lyden og sendte min mor et blik. Hun sendte mig et blik tilbage, og vi nikkede indforstået til hinanden. Så snakkede jeg om, hvad det kunne være, og om Sirius vidste noget. Måske skulle jeg gå ind i spejlet igen og finde ud af det. Eller skulle jeg lade naturen gå sin gang. Min mor og jeg sad stille og kiggede ud af vinduet og ud på marken og forestillede os både det værste og det bedste. Jeg lagde mine hænder foldet om den varme te og skudte mig lidt. Hen ad aftenen kom Sirius på besøg, og jeg spurgte ham ud om korncirklerne, men han ville ikke ud med det, som han sagde, skulle naturen gå sin gang, som jeg egentlig allerede havde gættet. Men forandringen var i fuld gang, sagde han, og håbet lysende ude i horisonten. Jeg anede en snert af noget, der lignede